Så er jeg så småt ved at få pakket lidt kamerataske til det her kamera, så jeg kan vlogge noget tøj. Det tøj, som jeg og en, der hedder Mario, skal på i musikvideoen, har en masse lys herover, stativ der, et stativ ned i bilen, og så får jeg mere lys i morgen, som jeg låner fra min rigtig gode ven Martin. Og så skal de der og jeg til Odense i morgen på vej til Sønderjylland, hvor vi skal skyde musikvideoen. Det skal filmes i tynde. Til Odense for at hente det udstyr, som jeg skal filme musikvideoen med. Så det er altså bare et hav af gear. Og den her gang, der skyder jeg for første gang på et sådan rigtig high-tech kamera. Jeg leger det så i de dage, hvor vi skal filme. Det er kameraet, vi kommer til at filme på. Og det er lige til opladning nu her. Men her har vi bedstet. Så blev det fredag, og vi skal til i gang med at filme musikvideo til min næste single i dag. Og det er lidt at rode her. Vi skal ud og køre i autocameraen, far med, og så tager vi forbi min ven Tim, som skal filme nogle scener, som jeg ikke kan filme, fordi at jeg optræder i musikvideoen. Så i dag, der skal vi sådan lidt vidt omkring. I morgen, der skal vi filme nogle bandsekvenser. Det skal jeg nok også lige få filmet. Men i dag, der er det udelukkende autocamper, og så kommer min kæreste Ditte, hun skal også være med i videoen. De sidste optagelser, vi laver i dag, det er sammen med min kæreste Ditte. Så, der er ikke andet for, end at begynde at pakke bilen. Er du klar? 1, 2. Tell me when did I grow up? Let's beat the drum of life. I don't feel much older now, but the mirror does lie. Tell me when did I grow up? Så nu er vi så småt på vej til Rømø for at filme nogle scener derude, og vejret er ikke så meget med os, men vi må prøve at få så meget godt i kassen som overhovedet muligt. Så siger bare til. Nu. Du siger bare til, når han skal stoppe. That's a wrap. Det går. We were young, we were bold and free. Jeg filmer. Ja. Så sidder vi bare lige nu og skal snakke med et eller andet, som vi ikke ved hvad er. Ikke nu, eller hvad? Jo, I filmer bare. Ja, eller I siger bare noget. Så nu vender vi på, at der er et eller andet godt klip, der lige kommer, så vi kan bruge. I kan kigge over mod folk. Wishing star, when a cold day's gone. I wish I could believe, trying hard. Der er lidt bare blevet ved. Og ned på papiret at skrive. Ja, og yes, netop. We'll be right back.
Ja. Så prøv bare at gå imod mig, så prøv bare at løbe skyde. Ja, sådan der, ja. Ja, og gerne med at ryste, ja, sådan der. Okay, nu. Yes, sir. Tak skal du have. Vi prøver bare lige hurtigt. Er du klar? Ja. Og... Så skal jeg have hastighed lavet. Ja. Så kigger du på vejen. Så prøv at ryste mindre med cyklen. Jeg er endnu høj nu. Det er virkelig hårdt her. Ja. Værsgo. Og kig på vejen. Tak. Jeg har været en lille smule dårlig til at få filmet efter vi spillede med bandet i på min gamle folkeskole, men jeg har været ude at filme lidt efterfølgende med Marius i går og i forgårs, og i dag er jeg ikke ude at filme, men i morgen der skal jeg ind på en skole her i Tønder, der hedder Marieskolen, hvor vi filmer Majo, som spiller hovedrollen, og han spiller så sammen med en, der hedder Frida, og så er der nogle andre skuespilsteder også. Milena, som var med i en musikvideo, jeg har lavet før, der hedder Howling for You, hun spiller kort med her også, og sådan lidt, så... Så blev det lørdag den 18. september. Vi filmer i dag og i morgen, og så er vi færdige med at lave musikvideo, og så skal den klippes. I går, der filmede vi inde på Marieskolen. Værsgo. Nu. Og værsgo. Det var klart den sjoveste ting at lave så far, synes jeg, fordi det var bare anderledes at komme ud i en klasse og stå, og vi havde fået lov til at komme ind og filme, og det var virkelig pænt i Marieskolen, at vi må komme ind og afbryde danskundervisning. Og det var sjovt, når der er så mange elever med og sådan noget, så det var lidt specielt. Marius, over til Frida. Okay, det blev lidt Batman The Dark Knight. Yeah. I dag der skal vi lave nogle scener med Marius og Mikkel. Det er så sidste dag i morgen, og så skal jeg, efter vi er optaget i morgen, overføre klippene for at køre til Odense og aflevere udstedet igen. Så det skal nok blive en lang dag. Jeg venter på, at drengene de kommer, så vi kan komme i gang. Ja, og host... Jeg prøver at sende over til Mikkel en gang. Fedt det der, drenge. Ja, ja, det er godt. Tak. Nu er det søndag, og vi skal til at lave de sidste optagelser til den her musikvideo her. Der har vi Marius, og vi har Mikkel. Og så skal vi op på filmen med en, der hedder Tommy nu. Så vi skal bare i gang. Yes. Værsgo. Kom nu, Mikkel. Mikkel går over. Tommy ind i bil. Værsgo. For helvede. Er I kører? Ja. Tak. Værsgo. Værsgo. Og så vender du rundt og går. Tak for den her gang, drengene. Hej, Mads. Var det sjovt at være med? Det var mega fedt. Skide sjovt. Det er godt. Det er en stor chance. Tusind tak for muligheden, Mads. Det er godt. Så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige, men jeg er bare... We were young, we were dumb and free. On the rooftop with my... Det var en lille bagom på musikvideoen til min sang 2009. På det her tidspunkt, der er sangen ikke kommet ud endnu, der er stadigvæk den 28. september i dag, og sangen kom ud den 22. oktober. Når I ser det her, er det formentlig slut oktober og start november. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt. Der er nogle aspekter, som ikke er kommet med, fordi at jeg skulle fokusere på også at lave musikvideo, men jeg vil også gerne lave de her, lave sådan en vlog til. Når det er sagt, så håber jeg, at du har lyst til at tjekke det færdige resultat ud. Jeg har linket til videoen i beskrivelsen på den her video. Det kan også være, den lige popper op her et eller andet sted. Ha' en rigtig dejlig dag, til vi ses
i næste episode. Hej hej.